Jeg vil starte med at byde velkommen her anden gang. Og nu vil jeg lige starte med at høre, sidder man godt? Alle sidder godt i dag. Godt, fordi der er flere, der har fulgt min opfordring og givet på tirsdagshold. Så nu må resten altså blive, ikke? For nu er der helt fyldt op om tirsdagen. Ikke? Altså, så det duer ikke at flytte over der. Men ellers så vil jeg jo sige, at i aften er det bondesamfundets historie. Ishøjs historie fra omkring 1000, og så til landboreformeren, det vil sige til slutningen af 1700-tallet. Og jeg vil gøre ligesom sidste gang, jeg vil holde sådan en pause om en lille time. Passede det ikke meget godt, og så strak man lige ben og sådan, og så kunne vi lige tage det sidste. Ja. Det er en bunden opgave, den var i hvert fald bunden der. Og man er som sagt meget velkommen til at spørge undervejs, ligesom sidste gang. Det kan vi simpelthen ikke det her. Jeg vil starte med at vise vores byvåben. Og hvorfor vil jeg det? Jo, fordi det symboliserer jo de tre landsbyer, som jeg skal omtale i dag, og som vi vil se. Og den første landsby, der ligger her, det er jo Torslunde. Og hvordan er Torslunde karakteriseret? Den er karakteriseret dels ved, hvorfor den Tor? Det er jo efter guden Tor, Tors hammer. Og dels ved en sten, som jeg vil vise jer lidt senere. Et kors, eller en sten med et kors, og det er korset, der er på stenen. Så Torslunde er symboliseret her. Det næste landsby, der er symboliseret, det her, og det er Ishøj. Og Ishøj er symboliseret som en bronzealderhøj, Iseshøj, kæmpen Iseshøj. Endelig er den tredje landsby, Tranegilde, symboliseret heroppe, og det vil jeg også komme ind på i aften, fordi den er symboliseret med et jagthorn, fordi at Christian den 4. i 1624 erhvervede fire gårde i Tranegilde og blandt andet brugte dem som vildbaner. Men ellers synes jeg kort, vi lige skulle repetere for sidst. Den bondejord, som jeg skal tale om, og som man dyrker i dag, det var jo den, der fremkom, da isen smeltede og var væk 11.000 før vores tidsregning. Det var det område, man kaldte heden, og heden betød et meget fladt, et meget frugtbart og skovløst område. Og alle dele er jo vigtige for landmænd. Sidste gang så fortalte jeg også, at i forbindelse med isens afsmeltning, fremkom Stor Vejlå, fremkom Lille Vejlå og fremkom Baldersbæk. Og blandt andet de der tre åer her, det er nogen, der bliver centrale, fordi landsbyerne ligger sig i nærheden af dem. Sidste gang fortalte jeg også, hvordan at Ishøj ligesom skråner, også på grund af isens afsmeltning, og højest her, 35 meter over havets overflade, og lavest herude, nemlig 0-5 meter over havets overflade. Sidste gang nævnte jeg også, hvordan at temperaturen svingede. I en istid, det var jo, altså, hvor der var under 10 grader om sommeren, og her der kan man se, her det er 10.000 før vores tidsregning, hvordan at temperaturen svinger op, og her 6.500 før vores tidsregning er nogenlunde de temperaturer, vi kender i dag, nemlig 16 grader som gennemsnitsgrad, og hvordan det er 5.000 før vores tidsregning, 4.000 før vores tidsregning, hvor vi begynder at rydde skoven, hvordan det da er meget varmere i dag og kommer op på en gennemsnits sommertemperatur af omkring 19 grader. Og så hvordan temperaturen falder igen og jo er 16 grader i dag. Og hvorfor det sker? Ja, det har jeg ingen svar på. Det er sikkert noget, geologerne taler om og diskuterer. Men jeg nævnte, at skoven blev ryddet, eller man begyndte at rydde skoven, 4.000 før vores tidsregning, og der kommer vi ind i bondestenalderen. Og sidst blev jeg spurgt om, hvilken type korn, og det kunne jeg ikke sådan lige på stående fod sige, men det har jeg selvfølgelig været hjemme at slå efter.
Og det første korn, man dyrker, det er hvede. Ikke den hvede, vi kender i dag, men sådan helt primitiv hvedeart, og så noget, der hedder emmer. Og så kort tid efter, så indtræder byggen også. Da vi er i slutningen af bronzealderen, og det vil sådan sige 1500 før vores tidsregning, så vinder havren indpas ved siden af. Og da vi er omkring år 0, begynder vi også at dyrke ro. Så vi kan sige, omkring år 0 er alle fire kornsorter, som vi kender i dag, kommet til Danmark. Og jeg håber, det var svar nok på det spørgsmål, der blev stillet sidst. Sidste gang så vi det her på hovedet, ikke? Nu synes jeg, I skal se det rigtigt. Og det var jo her, der viste jeg, at de første landsbyer, og landsbyerne, der lå forud, dem jeg vil fortælle om i dag, de ligesom vandrede rundt, husene vandrede rundt, og så udpinte man jorden, og da der er flere huse, begynder at vandre rundt, så kalder man det en landsby, og det er der jo dannet her 300 før vores tidsregning, og de vandrer så rundt på det her areal her. Og jeg viste også det her smukke bær her, som er fundet på Torslundes marker, og som, hvad hedder det, jeg siger, det her, det er blandt andet et bevis for, at der boede en, skal vi sige, en meget velhavende klasse. Og det var der, jeg sagde, arkeologerne arbejder lidt med i dag, at det er sådan, at det måske ligefrem er et sted her, og så lidt længere oppe, hvor er de velhavende bor der i vikingetiden. Så der har altså boet de vikinger her, ikke? Altså dem, der tager viking, eller dem, der tager ud. Der, hvor jeg sluttede sidst, det var, hvor jeg sagde, at fire landsbyer lægger sig fast, og de lægger sig fast i tre, hvor de ligger den dag i dag. Og den ene landsby, det er Tranegilde, den anden landsby er Ishøj, den tredje landsby er Torslunde Magle, og den fjerde landsby er Torslunde Lille. Jeg tror godt, det kan være lidt skarpere. Jeg skal lige prøve at indstille her på det. Hjælp dig. Der, ikke? Det er nemlig et skarpt billede. Meget sjovt billede, synes jeg, fra 1720'erne. Ikke? Og 1720'erne, det er meget sjovt, fordi at der er denne her Torslunde Lille faktisk blevet nedlagt, for den bliver nedlagt 1714. Men det kommer jeg ind på lidt senere, eller på slutningen af aftenen. Her vil jeg starte med at sige, at de her fire landsbyer, de ligger sig fast. Det vi så er interesseret i, det er så at vide, men hvorfor hedder de nu det, de gør, og hvornår ser vi egentlig deres navn første gang? Og man kan sige, at navnet Ishøj bliver første gang nævnt i skriftlige kilder i forbindelse med en stormand, jeg vil omtale lidt senere. Men det gør det i 1279. Så kunne det jo forlede ind til at sige, jamen så er Ishøj for 1279. Ej, det er den ikke, vel? Det er bare fordi, at vi først får skriftsproget og bruger skriftsproget i Danmark, da vi bliver kristne omkring år 1000. Men det var jo mange hundrede år, inden det sådan virkelig vinder indpas. At sige, at Ishøj er for 1279, det synes jeg selv er lidt dumt, fordi jeg vil blandt andet lige om lidt gennemgå en kirke, og den er altså bygget omkring år 1100. Og vi ved også fra fund, at der har ligget bebyggelse under, som så har lagt sig fast omkring år 1000, der hvor Ishøj ligger i dag. Så jeg synes da, at vi skal sige Ishøj, ja, men det er da meget ældre. Hvorfor hedder det så Ishøj? Og se, det ved man ikke. I kommunens byvåben, der har man valgt en tolkning, og der siger de, jamen det er på grund af den gravhøj, der har ligget her lidt sydøst for landsbyen, Ishøj, og det var den høj, hvor kæmpen Ise, jeg tror ikke han er kæmpe, jeg tror mere han er stormand, ikke? Hvor stormanden Ise er begravet i. Så det er Ises høj. Det er sådan en tolkning af, hvad Ishøj betyder. Men det er ikke den fulde sandhed. Den fulde sandhed, den er måske, at vi slet ikke ved det, fordi is kan faktisk også godt betyde noget så mærkeligt som et takstræ. Det kan også godt betyde is eller dis. Og det kan godt være, at det Ishøj måske betyder den, eller den landsby, det sted, hvor der er en høj, hvor der er et takstræ på. Det var en mulighed.
Eller Ishøj, det er den landsby, der har lagt sig fast. Lige der, hvor der er en høj, hvor der altid er is eller dis på. Det er nok ikke så sandsynligt, så høj er sådan en bronzealderhøj altså ikke. Et eller andet sted, så tror jeg da måske, det er rigtigt, at Isa han har ligget i en af de der gravhøje, og det måske er den tolkning, der er den rigtigste. Hvis jeg går til den næste landsby, Torslunde Magle og Torslunde Lille, så hedder det jo, altså så kommer det af Torslunde, og der har vi altså et gammelt asernavn, Tor. Og Tor man jo altså holdt op med at dyrke, da vi bliver kristne, altså i slutningen af 900-tallet bliver vi kristne. Så det vil sige, at landsbyen må være fra tidligere. Den må i hvert fald stamme fra vikingetiden, i hvert fald, og har fået navn på det tidspunkt, hvor der har været en offerlund for tordenguden Thor. Hvor den offerlund har været, det ved man ikke. I dag så tror man, at, jeg ved ikke om I har været i Torslunde, men lige der, hvor Bygaden og Lille Bygade støder sammen, der er der ligesom sådan en sprøjtebakken, kalder man det. Der er ligesom sådan et fælles areal, og der ligger sådan nogle store sten. Og de sten har indtil 1970'erne ligget op ved kirken. Og måske tror nogen, jeg ved det ikke, fordi det er ikke bevist, men måske har de der sten været det gamle offeralter, hvor man så offrede til tordenguden Thor. Jeg tror i hvert fald, det er sådan, at der har ligget en offerlund til tordenguden Thor. Jeg tror også, at den har ligget oppe ved Torslund Kirke. For det er et kulturfænomen. Man kender mange steder fra, at har man en form for tro, så når den næste kommer og begynder at dominere, så tager den de gamle hellige steder og gør til sine. Hvis man rejser for eksempel i Sydeuropa, så kan man se mange gamle romerske templer for eksempel, de byggede om til kirker. Og det er jo, først så tror man på de der mange guder, så er det templer, og så bliver man kristne, og så bliver det kirker. Så det er noget, man ved også moskéer og kirker, der sådan skifter afhængig af, hvad det er for en trosretning, ja, der er. Ja, Lund Domkirke. Hvad med den? Den ligger også i en gammel offerlund. Der er faktisk skrevet en doktordisputats om det, og han mener ikke, det er så entydigt, men han ved heller ikke det modsatte. Altså, han stiller sig bare sådan lidt og stiller sig skeptisk over for, om det nu er sådan, det er eller ej. Men jeg synes godt, at det kan man antage, at det er nok lige deroppe. Han siger, at det kan godt være, at det ikke er lige det sted, hvor kirken er, men i nærheden. Ikke? Altså. Men jeg tror måske, det er det sted, hvor kirken er, fordi det ligger sådan lidt hævet. Og det er måske et godt sted at, ligesom, at have for sådan en offerlån der. Så hedder det jo Torslunde og Magle. Og det hedder det, fordi det er sådan navneskik, at heroppe har vi Vridsløse Magle og Vridsløse Lille. Her har vi Torslund Magle og Torslund Lille. Og det er noget helt almindeligt noget, at når der er en landsby, og så laver den en fraskødning her på den modsatte side af åen, og det er jo Lille Vejleå, der ligger her, jamen så kommer den oprindelige bebyggelse, det er noget navneforskerne har fundet ud af, så kommer den oprindelige bebyggelse, der hedder Magle, den store, ikke? Og den nye Lille. Og det samme heroppe. Her ligger den oprindelige bebyggelse, Vridsløse Magle, og her ligger fraskødningen på den anden side af Storvejlå, er det bare, og den hedder Vridsløse Lille. Den tredje landsby, jeg vil lige sige omkring den anden landsby, man kan altså med sikkerhed sige, hvorfor at den hedder Torslunde. Det kan man derimod ikke med den tredje landsby, Tranegilde. Der er det igen sådan, at man må hen, og så må man sådan gætte lidt af, fordi gilde, det kan egentlig godt betyde gold, og trane, det kan egentlig godt betyde tran. Så det kan egentlig godt være den her landsby, der ligger her på det lidt golde og smalle strimmel. Og den er lidt smal, men det er jo ikke gold jord. Så. Det kan også betyde noget andet. Trane kan også henføre til fuglen trane, altså en trane, og gilde, det er faktisk, når de parer sig. Og træner parer sig gerne i lidt våde områder, hvor der er lidt øde.
Og den synes jeg passer meget godt, fordi at vi har jo de her moseområder, og det her gamle ådal, som vi så sidste gang, og som blev dannet i forbindelse med isens afsmeltning. Så jeg tror, der måske Trangilde betyder det sted, hvor tranerne går hen og parer sig. Det der kort, det er sådan et med de kongelige distrikter. Og det er simpelthen kongen, han har jord lige præcis. Altså, jeg tror, det er hans rytterdistrikt. Jeg kan kun huske det fra 1720'erne, men jeg tror, det er et, han har udarbejdet i forbindelse med sine besiddelser. Og hvor han har besiddelser. Han har jo for eksempel kun 4 gårde her i Trangilde, ikke? Altså, ikke hele Trangilde? Nej. Det er kun 4 gårde, han har. Ja. Ja, sådan er det. Ja, nu bragte mig lige ud, fordi at der var lige en ting, jeg går lige tilbage, ikke? Der var lige en ting, jeg ville sige mere. Det, jeg selv synes, har været meget sjovt ved at se på, hvor er det så, at landsbyerne lægger sig fast henne, så lægger de sig fast faktisk ude ved åerne her. Og det synes jeg er ret skægt. Det er ligesom om, at de her åer her, og det var også derfor, jeg måtte lige nævne den her i resuméet, kan vi sige, for sidste gang. Fordi de her åer her, de bekommer altså til at betyde ret meget. Det var jo der dengang, at det hele gik i Urskov ud til åerne og boede derude. Ikke? Og vi havde den der flotte kultur. Ertebølle og kongemoskulturen ude ved Stor Vejlå og også lidt op af Lille Vejlå. Og det er ligesom om de der floder der, det, eller ikke floder, men åer, det er dem, der kommer til at blive centrale. Og det er jo fordi, at sådan et bondesamfund, de skal jo også have noget vand, og de skal gerne have noget ordentligt vand, noget fersk vand. Derfor er det også meget skægt, at Trangilde lige netop lægger sig fast der, hvor der jo er mulighed for fersk vand heropfra, og hvor der måske mere oprindeligt var noget saltvand hernedefra. Det er i hvert fald der, hvor de to vandformer støder sammen, at den har lagt sig fast. Men altså langs denne her, og man kan sige, at denne her er så stor nok til, at der kan ligge en vandensbæk lige på den modsatte side af åen. Hvis vi nu kigger på den lidt smallere Baldersbæk, som Ishøj ligger sig lige omkring. Det er sådan, at halvdelen af gården ligger på den ene, og halvdelen af gården ligger på den anden side af Baldersbæk. Og det vil jeg vise på et kort lidt senere. Jamen, så er den så smal, så det er faktisk kun den landsby, det kan ligesom føde. Ikke? Men går vi til en lidt større lille Vejlå, jamen, så var der jo både en Torslunde Magle og en Torslunde Lille, der ligesom var plads til på begge sider af åen. Og jeg synes selv, altså, da jeg sådan skrev bogen om Ishøj, så til, det er lidt skægt, at de har så stor betydning, de her åer her i Ishøj. Hvis du kigger der, hvor Torslunde Lille det lå, ja, så er det jo netop der, hvor man har det meste af det vand, der springer derude omkring. Ja, det er rigtigt. Det er jo netop der, hvor Kildevand. Det er. Ja, det er netop derude, det er ved Solhøj. Men man kan sige, at meget af det springer jo også på den modsatte side af åen. Altså faktisk på der, hvor... Altså man kan jo sige, at herude springer det, og det er ude, hvor du bor, ikke? Og det er ude ved Solhøj. Og det er jo på Torslunde Maglesmarker, kan man sige, ikke? Jeg er ikke rigtig klar over eller informeret om, hvor meget kildevæld der er her under. Det er så der, hvor Barfodshøj ligger i dag. Det er ikke helt, og Kohus også ligger. Der er formentlig næsten lige så meget. Ja, okay. Sådan, så det ser ud. Ja, godt nok. Det, man så har tænkt lidt over, det er, hvorfor kan de egentlig lægge sig fast pludselig? Det er der noget underligt noget. At lige pludselig, så lægger landsbyen sig fast og har mulighed for det. Det er fordi, man lærer ikke at udpine jorden så meget. Man finder ud af, at hvis det nu er sådan, at man ligesom har en stor landsbymark her, og deler den op i to dele, en Nørrevang og en Søndervang for eksempel, eller en Østervang og en Vestervang, afhængig af, hvordan landsbymarken er, så kunne det være dødsmart, hvis man det ene år sagde, nu ligger halvdelen for eksempel Nørrevang brak, og så dyrker vi Søndervang. Så bliver den der mark, der ligger brak, der kommer køerne ud og alt muligt, hvad der skal på markerne, og så går de og gøder jorden. Så udpiner man den ikke, for så er den jo dejlig gøde til næste år, hvor man så dyrker den. Så det siger man,
fra, det er den ene årsag til, at landsbyerne kan lægge sig fast. Den anden årsag, det er, at der kommer en teknologisk fremskridt. Det er sådan, at man får omkring år 1000, så får man sådan en plovtype udviklet. En plovtype, som er en hjulplov. Og en hjulplov, det vil sige, at det er en, som kan pløje dybt ned. Det kan ikke som, hvis der er nogen, der har i forbindelse med landbruget, så vil man sige, at vi bruger svingplov i dag. Ja, men det er noget, der kommer i 1700-tallet. Men den der hjulplov, den lufter ikke jorden ved at vende den, som der sker i dag. Men den lufter jorden ved simpelthen at pløje dybt ned. Og man siger de to ting der til sammen. Kan det ikke også være, at der er grund til, at man lægger sig fast, at man på det tidspunkt begynder at bygge kirker? Nej. Er det ikke noget med kirkerne at gøre? Nej, de kommer 100 år efter. Og der er måske nogle kirker der, men det er trækirker, og hvad er en trækirke? Hvor lang tid kan den holde? Ikke? Altså, træhusenes holdbarhed, de er 35 år. Jeg ved ikke, der er jo trækirker, jeg ved ikke, hvordan man bærer sig ad med, og for eksempel de norske trækirker, hvordan deres holdbarhed er. Ja, de er jo gamle, altså, men vi har jo ikke nogen gamle trækirker i Danmark. Jeg har ikke bekendt med en eneste af dem, så jeg tror, at det er nogen, der har en kort levetid, ligesom husene. Så jeg tror ikke, det er på grund af kirkerne. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er på grund af, at man finder ud af at dyrke jorden ordentligt. Men nu har du det kort her. Hvad er det grønne, og hvad er det trekantede? Det er sådan, at det grønne her, alle de her, der er grønne, det betyder, at de har tovangsbro. Hvis vi går herover, og de tre, så er det trevangsbro, og det vil sige, at de har delt marken op i tre dele. Og det ene år, der ligger den ene brak, og de to andre dyrker man. Så der kan man altså bruge 2/3 af jorden ad gangen. Det er ligesom om, at det er herredsbestemt, altså hvilken herred man er i. Og vi er i lille herred her, og der er det altså trenden, moden, at man har tovangsbro. Sådan synes jeg mere, det er. Derimod kommer man til et andet herred her, jamen så har de et trevangsbro. Så jeg ved ikke, hvor meget det har med jordens ydeevne at gøre. Jeg tror mere, det har noget med at gøre. Hvad det er ligesom med at kunne tyde. Men det er ikke også isranden, så vidt jeg kan høre, det var de gamle kort, vi så med isranden. Vi går da bare tilbage og lige kigger. Nej, det gør det. Nej, det gør det ikke, fordi det her, det ligger jo under. Den gamle, den gik her. Reerslev. Herop til, der har du ret, ikke? Vasby ligger meget nord for, og det går Kallerup også. Den går her. Og så går den hernede, og så går den her. De der tre, de er i hvert fald. Så det passer ikke helt. Men noget, det synes jeg, der er du her, der kommer det heller ikke til at passe, vel? For de ligger jo under. De her ligger over. Sådan. De her, de ligger under. Så tror jeg så mere, det er herret, der bestemmer. Men det var et godt bud. Det er sådan noget helt andet. Og det kan godt være, det har noget med. Jeg tror måske, sandheden er en mellemting mellem begge dele. Altså, sådan tror jeg måske, det er. Altså, hvor man kan sige, jamen, det har der garanteret noget med, noget med jordens ydeevne at gøre, og den er jo, det er jo meget frugtbart område, alt det her, ikke? Og det er knap så, det har knap så høj bonitet deroppe. Det ved det ikke? Her, det er ligesom for at se landsbyernes omfang. Vi kan se her Lille, eller Trangild, der lægger sig fast her ved Store Vejlå. Lille Vejlå, der er overgrænset kommunen der, og ligesom Torslund Magle lægger sig fast ved, og så har vi altså Baldersbæk her. Vi kan også se, at der er lidt forskel på de der landsbyer der. Jeg kan da for eksempel se, at Ishøj er en ret stor landsby, og den er også på 1686 tønder land. Jeg kan se, at Trangilde er en meget mindre landsby, og den er faktisk kun på 551 tønder land. Og jeg kan se Torslunde Magle der. Den er også mindre. Den er på 766 tønder land. Og så kan jeg se, at det her, det er den absolut mindste landsby, Torslunde Lille der, og den er på 353 tønder land. Så man kan sige, at de er meget forskellige. Hvis jeg lige kigger på dem, ja, det er måske bedre at kigge på det næste kort. Ja, så vil jeg sige, at her der har vi så Trangilde.
Og her, det er Søndervang, eller Strandvangen, som den hedder her, og Nørrevang. Og det, man kan se på det her kort, det er, det kan godt være, at det her det er en vang, og så det er den, der bliver bygget, eller den, der bliver røvet, bliver dyrket et enkelt år. Men så har man delt vangen op i en masse åse her, og hver eneste ås har fået navn. Her er der for eksempel en, der hedder Kirkegårds Ager. Heroppe er der en, der hedder Store Dyseenge, Små Dyseenge, det er nogle engearealer her. Store Dyseager, Dyseager heroppe. Så alle de her forskellige åse, de har fået navne. Og så ved jeg ikke, om man kan se det, men så hver ås også ligesom delt op i nogle strimler. Og styrkningssystemet, det er som så, at hvis jeg nu er den gårdmand, der er her, jeg bor på Damgården, så har jeg denne her jordlod at dyrke, jeg har denne jordlod at dyrke, jeg har denne jordlod at dyrke, denne. Er I med? Man har altså en lille bitte strimmel i hver eneste af de her åse her. Og når man så siger, at nu skal Søndervang eller Strandvangen dyrkes, så ved man så, Damgården, der, jeg har så de her strimler her at dyrke. Lidt indviklet system for os, ikke? Også lidt underligt at tænke på. Men man kan sige, et system, som gør det muligt, at man dels får del i de her lidt fede jorde, der ligger her, dels må tage til takke med de lidt våde og dårlige jorde, både hernede ved Køge Bugt og herude ved Storvejlå. Så det er en måde sådan set at give gode og dårlige jorde på til alle. Det her system, det er det, jeg næste gang vil sige. Det er det, der ændres, og det er emnet for næste gang. Hvordan man laver det om til den type landbrug, vi kender i dag. For at kunne blive enige om at dyrke, så bliver man jo nødt til at snakke lidt sammen. Fordi man har altså den der, man går ikke og hjælper hinanden, men man tager beslutning om, nu er det altså Søndervang, og nu går vi i gang, og nu pløjer vi, osv. Derfor bliver man nødt til at sætte sig og snakke sammen på et landsbystævne. Herinde sidder oldermanden, han har kaldt til samling via sit horn. Og så hver eneste bonde, ikke husmand, men bonde har så sin faste sten, han sidder ved og sidder og snakker om dyrkningen af denne her mark her. Og der er jo nogle gange, at man bliver lidt uenig, hvis man nu kommer til at gå ind over hinandens skel. Men jeg vil sige, at skelene er faktisk en del markeret, og de er markeret, fordi at, kan I huske sidste gang, så sagde jeg, at der var en masse sten, der lå tilbage. Og de der sten, de bliver ved med at ligge tilbage. Og det er jo klart, hvis jeg bare har en lille strimmel, jeg skal dyrke, hvad gør jeg så med stenene? Jeg tager dem bare lige lidt ud til siden, ikke? Og så danner de jo ligesom sådan, de hober sig lidt op, som årene går. Så på den måde, så kan man faktisk godt se, hvad det er for en ære, hedder det. Altså, den enkelte går hen og dyrker. Så vil jeg også sige, det ser ufatteligt demokratisk ud. Men det er jo sådan, at ikke alle gårde er lige store. Nogle er større end andre. Og det er jo klart, at de store gårde og dem, der er fæstebønder på de store gårde, de har meget mere at skulle have sagt, end dem, der er fæstebønder på de mindre gårde. Så det er lidt ligesom i EU, ikke? At når Tyskland og England siger noget af Frankrig, så lytter man meget. Men er det lille Danmark, så lytter man måske knap så meget. Ja, så sagde jeg det der med, at man dyrkede halvdelen af markerne. Her, der går vi ned og kigger. Det her, det var Torslåerne. Og det her år, der har man altså valgt, og det er 1682, at tilså Nordvang eller Nørrevang med byg og lade Søndervang eller Strandvangen ligge brak. Ishøj har valgt at gøre det samme, og de har også delt på den her måde her. Her går cirka grænsen. I kan se, at Torslåerne, de har en Østervang og en Vestervang, og de har valgt at lade Østervangen dyrke og lade Vestervangen ligge brak. Og det samme har Torslåerne Lille. Torslåerne Lille, de går sammen med dem.
Det er jo meget smart, men det er også meget smart, hvis man lige taler med de omkringliggende landsbyer. Og det har man gjort, fordi at de der steder, der ligger brak, de skal jo passe sig af en hyrde, for det er jo der, man sætter alt sit kvæg ud om sommeren. Og det var da måske smart, at der ikke lige var en hyrde herfra, men og herfra, og herfra, og herfra, men at man ligesom måske kunne deles lidt om udgifterne der. Man kunne måske også lave det lidt smart ved, at man så ikke behøves at sætte hegn op her imellem landsbyerne. Så derfor så indgår man faktisk noget, der hedder vangelag med de omkringliggende landsbyer. Og jeg kan se Tranegilde her, jamen de har lige indgået vangelag med Vallensbæk, med Tostrup Valby og med Ishøj. Jeg kan se Ishøj og indgået med Tranegilde selvfølgelig, Tostrup Valby og med Torslund og Magle. Og Torslund Magle har indgået vangelag heroppe med Baldersbrønde, med Kravhave, med Høje Tostrup, er det, der ligger der, og med Ishøj, men ikke med dem her sydpå. Det har de lavet værd med. Hvad er det røde Det er, fordi det er dem, der er trevangsbro. Det er trevangsbro. Ja, og de har så en, by, en mark med ro. Og hernede, der er det sådan, at nogle gange, så lader de en lille del af det her, der ligger ud til fældet, det kan de godt lade, de skal jo have noget ro, ikke? Det kan de godt inddrage sig til rohave. Så synes jeg lige inden at vi går over og kigger på kirkerne, jeg synes lige vi skal finde kigge på det her flotte fund. Det er fundet i Tranegilde, og jeg synes det er noget flot keramik fra 1200-tallet. Men ellers er det jo sådan, at vi er blevet kristne. Og der går sådan en meget skæg savn. Der går nemlig et savn, og det er sådan et vandresavn. Der går sådan et savn om, at de kristne, de ville bygge en kirke nede ved Tranegilde. Men så var det sådan, at hvad de kristne byggede om dagen, det rev troldene ned om natten. Og magtkampen gik imellem de kristne om dagen og troldene om natten. Og den gik så voldsomt, så til sidst så måtte de kristne sige, det her går ikke, vi bliver nødt til at opgive denne her kirke, og så må vi bygge den op i Ishøj i stedet for. Så det er altså derfor, at kirken ligger i Ishøj og ikke nede ved Trangilden. Så det er et savn og et vandresavn. Og det er et vandresavn, der hører til en del kirker. Jeg kan også pege på nogle af nabokirkerne, hvor det hører til. For eksempel Fløng Kirke og Vallensbæk Kirke. Men det er jo et savn, der er lidt morsomt, synes jeg. Fordi nu talte du lidt der om kristendommen og kirkerne osv. Men det er jo et savn, der siger i hvert fald, at i 1100-1200-tallet, at der tror man rigtig meget på de der trolde stadigvæk. Og det er jo dem, der er de stærkeste, ikke? Det er jo ikke den kristne kirke, der. Så på den måde, så synes jeg, det er et lidt skægt savn. Men hvis man kigger dernede omkring Tranegilde, så stod der jo Kirkegård Bakke der. Altså, der var jo en af de der ære, der hed Kirkegård Ager. Og der må jo ligesom ligge et eller andet der, og det har pirret arkeologernes nysgerrighed af, det måtte de jo ligesom ned og undersøge. Der måtte jo være noget med noget kirke, et eller andet, og man fandt også sådan nogle, i overfladen, der var sådan nogle brokker, og det kunne måske godt være en nedlagt kirke. Men i 92 så fik man midler til det, og så begyndte man at grave, og så fandt man 9 grave, og de var alle øst-vestvendte. Og det er jo sådan, at vi ligger alle sammen, når vi bliver begravet som kristne, så ligger vi sådan, at vi kigger mod øst, for til opstandelsens dag, så skal vi jo kigge mod Kristus, der kommer og vækker os fra de døde. Og man ved så, at det kan ikke være en tilfældighed. Altså, gamleheden skal drage, der ligger man hulter til bult. Der ligger man sådan, som det passer sig. Men kristne grave skal man ligge øst-vest. Så man kan sige, at det der er ikke en tilfældighed, det er nogle kristne grave. Man går så også ind og daterer dem, og kommer til at datere dem til fra 1100 til 1300. Og det vil sige, at så kan man sige, at jeg i hvert fald ligget en kirkegård fra 11 til 1300. Førhen så tænkte man, at det var måske, vi ved jo, at i 1350'erne, da den sorte død, at det var sådan en pestkirkegård. Det tror jeg ikke på. Det tror jeg faktisk, at jeg er modbevist med det her, fordi man aldersmæssigt kan
sige, at de har forskellige alder. Så her i 97, så blev man endnu mere interesseret og tænkte, nu må vi grave igen. Og det, man fik frem, det var denne her kirkegårdsvold, kan man sige. Så i dag, så har man reetableret den altså, så man kan se, hvor kirkegården har ligget. Og så er det jo stadigvæk et spørgsmål. Man har altså ikke fundet nogen kirke. Om der er det eller ikke, det ved man ikke. Man vil forsøge igen sikkert, men lige nu, der er det ikke bevist. Men i hvert fald, en kirkegård er der. Og her, der har vi lidt af kirkegårdsvolden der i nærbilledet. Og det ligger der i dag. Altså, det er taget for nylig. Ja, ja. Jeg siger, man har genetableret, ikke? Ja, ja. Men den kirke, der var mulighed for at bygge, det var altså oppe i Ishøj, der var mulighed for at bygge den. Og hvis man kigger på kirkerne omkring år 1100, så ser de fuldstændig ens ud overalt i Danmark. Der er et skib, der er et kor, og så er der et fladt tag. Sådan ser alle kirker ud. Kigger man ind i kirkerne, så er der to elementer. Der er et alter, og der er en døbefont, og ikke mere. Og sådan ser kirkerne ud de følgende 100 år. Hvis jeg så kigger ind i Ishøj Kirke, så synes jeg, at den har nogle ret spændende og anderledes tiltag. Fordi den har noget, jeg aldrig har set i eller hørt om i nogen dansk kirke. Den har ligesom en rampe her, der er bygget fra alteret og ned til døbefonten der, så præsten altså ikke, når han skulle døbe, så kunne han gå sådan lidt op på en lille forhøjning. Interessant, det synes jeg. Den er selvfølgelig nedrevet i dag, og der er ingen, der kan se den, men vi ved, at den har været der. Noget andet, det er, at den har nogle murede bænke her. Det er jo sådan, man står oppe i kirken, men her der har man altså åbenbart kunne sidde ned. Og så endelig, så har man noget, man godt kan se i dag. Man har nemlig to sådan små nischer, eller sidealtre. Og det er jo sådan, at det katolske kirker, vi er jo katolikker, da vi bliver kristne omkring år 1000. Da vi katolikker, og det bliver vi ved med at være til 1536. Så sådan har den været oprindeligt i Ishøj Kirke. Men så er det jo ligesom vores parcelhuse i dag. Der er ligesom en grundelement, og så efterhånden, så kommer der jo lidt mode, og den er også ens over hele Danmark, og så må man lige have en lille udestue, ikke? Ej, det er ikke så moderne i dag, hvad kan vi så sige, der skal være i dag. Men sådan kommer der også ved kirkerne, og det er sådan, hvis jeg går ind i Ishøj Kirke, så kan jeg så se, at i 1400-tallet, så bryder den her nye trend igennem, der hedder, at vi skal have ikke det flade loft, men sådan et hvælvet loft her. Så det kommer der så i Ishøj Kirke, og det der hvælv kan man jo se i dag, krydshvælv. Men hvad vi ikke kan se i dag, men som vi ved, der har været det, det er, at der har været kalkmalerier heroppe i koret. De er desværre blevet overmalet i 1815, så de er altså inde under det der hvide, der er der i dag. Men en skolelærer, lærer Mængen, han har skyndt sig at skrive om dem, inden at de blev overmalet, og derfor ved vi godt, hvad det er, de forestiller. For han fortæller nemlig, at i østkarpen, og det er jo den, vi alle sammen ser, der er det gode, det vil sige, det er sådan en guddom med glorie på, og der er omgivet af sådan en regnbue. Kiggede man mod syd, det her, og jeg synes, det er lidt synd for det kvinderne, der har skulle stå her, for kvinder, det her var jo spændesiden, så de har skulle stå og kigge herover, for hvad er der der? Der er det onde. Og det vil sige, det kvinderne skal stå her og kigge over på, det er en djævel med tussefod. Og så ved siden af ham, så er der en person med lang hale, der træder på noget ild og er i færd med at kaste nogen ned i flammerne. Og det er der en garanteret skærsilden måske, eller helvede der, de skal stå der og kigge på. Går vi over på denne her side her, som jo kun præsten ser, så er vestsiden, så er det retfærdigheden, og det er jo altid med sådan en vægtskål. Det er jo også ham, der skal være retfærdig, ikke? Og hvis vi kigger her på nordsiden, og det er jo det, mændene får lov at kigge over på, så er det paradiset. Det er en engel, der blæser i lur. Så
Sådan er det. Hvis jeg så går ind i 1450, så vil jeg kunne se, at så kommer der en ny mode. Man river de der bænke ned og muren, og så bygger man det her tårn her, og det her våbenhus mod syd, så man har en ordentlig indgang. Stenen er der. Ja, dem går der savn om, at de kommer måske, jeg omtalte sidste gang, i en kong Hundingsborg. Nu tror jeg ikke på denne kong Hunding, men lige om lidt, så vil jeg fortælle jer, jeg tror faktisk på, at der har boet en stormand der, og det er sten fra hans gård, som de der tårn og våbenhus bliver bygget af. Men inden jeg forlader Ishøj Kirke, så vil jeg sige, at under trægulvet, der ligger der i dag, der ligger der et smukt gulv fra 1300-1400-tallet af glaserede sten i brune og grønne farver. Sten, kakler, som ser sådan ud som her. Og jeg kan slet ikke holde tanken ud, at de ligger dernede, og man ikke går og kigger på dem altså til daglig. Er man meget nysgerrig, så når man går ud af Ishøj Kirke, så vil man mod højre, der vil man så se et par af kaklerne der hængt op. Men resten ligger altså nedenunder det der trægulv. Og især den her kakkel er der sikkert mange af os, der kender, fordi at det er den, man bruger som logo på sognebladet. Så hver gang man får sådan en sogneblad, så er det den kakkel med en lille fugl her. Og hvis man går ind i den nye Vejleå Kirke, jamen så er der jo en kopi af den også, der er der i kirken. Og her er det så Ishøj Kirke, og jeg synes, at man skal tænke på, at det her det er altså de gamle mure her, og de står jo altså oprindeligt, ikke? Der er virkelig meget 1100-tals kirke i det. Og det her, det har jo en anden farve. Ja, men det er også bygget senere. Så bare man sådan kigger på det, så kan man godt se, jamen, den er bygget af flere etapper. Det kan man også have Torslund Kirke, som er en anden kirke. Men der kan man se, at der er det her i hvert fald nyt, fordi det går jo ikke ind som i Ishøj Kirke. Og der har man også overkalket det. Og man kan også se, at de har jo så også fået det der smarte nye med et tårn. Og går man ind i kirken, så vil man sige, at jamen, den er selvfølgelig også bygget af flere omgange. Men Torslund Kirke har ikke så meget tilbage af sit oprindelige. Den har lige skibet her og væggene, der er i skibet. Og det er, hvad der er tilbage af dem, bygget af frådsten og kridt. Og Ishøj Kirke, det er jo kridtsten. Nej, de er lige gamle. De er fra 1100-tallet, og man kan ikke sådan datere dem. Altså, man kan bare sige, det er fra 1100-tallet, at de er. Så der er ikke noget, der er den ældste eller ikke ældste. Jeg vil da mere sige, at går jeg ind i altså noget, jeg synes, der er fascinerende, når jeg går ind i Ishøj Kirke, det er at stå i et gammelt middelalderrum og fornemme kirkens størrelse. Hvis jeg lader være med at kigge bagud til tårnet, ikke? Men bare står der og kigger på skibet og koret, så er det er jo en fascinerende oplevelse, at væggene er så gamle, og den er så oprindelig, som den er. Ikke? For det kan man sige, det er Torslund Kirke, ikke? Der er ikke ret meget tilbage. Der er lige de her to vægge her, der er tilbage af den oprindelige kirke. Og man kan jo sige, at meget tidligere, nemlig allerede i 1250, får den et våbenhus mod syd. Lidt tidligere end Ishøj Kirke får den hvælv inde i skibet der fra 1300-tallet nemlig. Allerede år 1400 får den et tårn mod vest. Og så har den noget meget skægt, fordi så nedbryder man det gamle kor og bygger det ud. Det er jo derfor, at det ikke går ind i dag. Og så bygger man for øvrigt et lille bit sakristi. Det kan godt være, at der ikke er ret mange af jer, der ved det, for man skal jo have været inde i kirken. Men bag alteret her, der er der faktisk et lille sakristi, bygget i 1450-1500-tallet. Er det landsbyen eller herremand, der bygger den? Roskildebispen. Jeg tror, at det hører under Roskildebispen hele tiden. Altså selve kirken. Så herremanden er Roskildebispen, og mange af gårdene fester under herremanden Roskildebispen. Ikke? Så jeg tror, det er... Men selvfølgelig er det bønderne, altså et eller andet sted. Ikke? Det er jo dem, der yder arbejdet. Og de fleste bønder er festebønder på det her tidspunkt. Men havde de flere penge i Torslund side, de havde råd til både ja. At bygge op hurtigere måske. Og mere? Måske. Altså er det der er forklaringen, ikke?
Ja, det er lidt ærgerligt med den dør der. Nå, okay. Når I er inde i Torslund Kirke, så synes jeg jo, altså ligesom der er nogle interessante ting, og nogle ting, der i hvert fald fascinerer mig, når jeg er inde i Ishøj Kirke. Jeg er lidt ærgerlig over, at de der kalkmalerier er overmalet. Det kunne da være hyggeligt med dem, altså. Men så er der jo altså tydelige ting tilbage i Torslund Kirke. Og det ene, der er tilbage, det er denne her døbefont her. Jeg ved ikke, om man fornemmer bare det billede der, men det er en ufattelig smuk døbefont. Det er den, der stod der oprindeligt, da kirken blev bygget i 1100-tallet. En døbefont, man ikke altid har værdsat lige meget, for i 1806 så solgte man den bare på en auktion, og så røg den ud, og så blev den brugt som vandtro for nogle kreaturer og sådan noget. Og så blev der opsat en eller anden fuldstændig ligegyldig døbefont i kirken. Men så heldigvis i 1850'erne, så fik man øje på, at det var jo klenodie. Det er en af de smukkeste overhovedet i Danmark. Og man fandt den og generværede dem i 1856, blev den så opsat. Så det er jo bare så godt, at man havde øje for det. En anden interessant ting, jeg synes, når man er i Torslund Kirke, det er det her meget smukke kors, der hænger oppe foran alteret. Det er fra 1250, og det, man kan se det på den måde, man fremstiller Kristus på. Det er jo den sejrende Kristus. Han lider jo ikke, vel? Han hænger der på korset, men et eller andet sted, så er han sejren. Her hænger jeg, ikke? Og jeg er en stærk person. Og det er den måde, man fremstillede Kristus på, her i 1200-tallet. Jeg skal nok vise jer lige om lidt, hvordan man siden kommer til det. Så er der en enkelt lille detalje, jeg synes, der er morsom ved det, og som provsten har gjort mig opmærksom på. Fordi i 1200-tallet, der har det nok været mode, at man sådan havde langt hår. Mændene havde langt hår. Og det vil sige, sådan så Jesus også oprindeligt ud der på korset. Men så skifter jo hårmoden, det har den også gjort bare i min levetid, altså temmelig meget, for mænds vedkommende i hvert fald. Jeg kan da huske 70'erne, hvor mænd havde langt hår igen, og det enten har de hestehale i dag, eller også er de skaldede næsten, ikke? Men hårmoden skifter meget, og der har man så også på et tidspunkt ville følge med her i Torslund Kirke, og så har man lige klippet Jesus lidt, ikke? Og det er rigtigt, som provsten siger, at går man op og kigger sådan lige på hans frisyrer, så man kan også sige, at han er lige blevet klippet. Så følger man da med, ikke? Det der er smart, synes jeg nok. Moderigtig frisyrer. En sidste ting fra 1200-tallet, eller fra katolsk tid, der er her, det er, at når man indvier ting i katolsk tid, så kommer man jo med sit vievand. Og så stænker man det på murene. Og da man i 1450 indvide det nye kor her, så stænkede man også med vievand her, og bagefter så malede man de her indvielseskors, for ligesom at sige, at den her kirke er blevet indviet. Ikke? Hvis man går ned i tårnet, så findes nøjagtigt det samme, der er også, og det er jo også fra 1400-tallet, der har man også malet det over. Og jeg vil sige, at i tårnet, der er det også sådan, at der kan man se rester af et kalkmaleri, men man kan bare ikke se, hvad det forestiller. Så der er bare lidt kalkmaleri, og det er der nok det eneste, der har været i kirken. Men jeg synes, det er lidt interessant med de der katolske rester, kan man sige, i Torslund Kirke. Og så er der jo stenen lige udenfor, der ligger. Og jeg ved ikke, om man lige kan genkende korset her, som korset på byvåbner. Kan I huske, jeg nævnte det lige før? Det er jo også en klenodie. Hvorfor? Det gør jeg. Jamen, det her, det er jo nærmest ligesom et dræk. Ja, men det er fordi, at kors har set forskellige ud til forskellige tider. Og i 1200-tallet, der er det den måde, man afbildede kors på. Jo, hvis du tager byvåbnet, som du havde først, ikke? Så ja. Er det firkantet. Der er det været meget langt frem. Og ja. Du mangler de to arme. Det er altså den der sten, man henviser til. Jo, men altså, man har altså sådan nogle friheder. Man tager sig et par friheder her og der, ja. Men bare i fremover, det kan jeg har snakket lidt med Per Madsen om, det han kan ikke holde ud, når man siger anker. Så siger han, det er et kors, og siger, ja, jeg skal nok pointere, at det er et kors, fordi jeg stammer fra den, og der er ikke noget med et anker at gøre. Jeg har snakket lidt med arkeologerne om den der, og jeg synes, den er ret interessant, og den er også unik.
Og jeg synes, det er sådan noget, det skal man da være rigtig stolt af. Fordi det er en af de meget få steder, man har en gravsten, vil man gå ud fra, det er fra 1250 eller 1200-tallet. Og man kan jo se, at den ligner jo et hus, ikke? Og jeg tror da, men det er teori. Altså jeg tror, at den her gravsten, den ligesom har været et symbol for den afdødes hus. Så bliver man sådan sat lidt ind i gravskikkene der. Du har jo nogle tidlige gravsten sat over danskere i England, der har husfræson. Fuldstændig ja. Huset. Ja, men det er også derfor, man siger, at det er derfor, at det nok er lige sådan der, ikke? Altså, det er derfor, at man, altså, det er det, arkeologerne hælder til i dag i hvert fald, ikke? Ja, så nævnte jeg sidste gang, at jeg troede ikke meget på det der med kong Hunding, der havde boet her, der havde været en konge, som så har givet navn til vores nabolandsby, Hunding. Men derimod, så har der boet en stormand her, og det er jeg 100% sikker på, der er, og der har gjort, fordi at i 1279, i 1283 og i 1284, der er der en Nicolai Mathison, som bliver nævnt og som bor i Ishøj, og det er også derfor, Ishøj bliver nævnt første gang, det er i forbindelse med ham. Så hvis jeg sådan lige kigger ud over vores kommune der i 1200-tallet, jamen så er der ligget de fire landsbyer, plus en stormandsgård nede ved, og det sted der, det kan man jo selvfølgelig ikke se der, det er Ishøj matrikel 19. Nej, det er lige præcis der, hvor Strandgårdsskolen ligger i dag. Er man så klar over, at vi er henne? Ja. Så ved vi så fra, vi kan altså se, at ham her er nævnt. Det siger jo ikke noget om, hvor pokker hans gård har ligget henne. Men der er to beviser for, at den har ligget her. For det første, så er det her matrikelkort, som er fra 1790'erne. Der kan man se en forhøjning her, og her, og her. Og det er simpelthen en del af den gamle borg. Altså det gamle voldanlæg, der hvor han har boet. Det andet bevis, man har for det, det er, at denne her ager, og ligesom den hedder kirkegård ager, kan I huske den op i, og ligesom, og den var jo også en kirkegård, når man gravede ned under den, ikke? Så hedder denne her, den hedder Vejlegård ager, eller Vejle ager, ikke? Så også bare i, altså, navne kan man sige, jamen, der er det ligesom bevist. Jeg tror, det er den, der bliver nedbrudt, fordi man hører ikke mere fra den i 1400-tallet, og det er da meget muligt. Man er begyndt, man forlader den, ikke? Man har da set masser af ruiner over alt i Danmark med sådan nogle gamle borgeranlæg, der bliver forladt der. Og så går man hen, og jeg tror, der måske er stenene der i Ishøj Kirke, de stammer fra den der gård. I hvert fald ved vi, at den gård, der ligger lige her ved siden af, der har der ligget en stor bunke sten, og den ligger der jo ikke oprindeligt, men da den flytter derud på landboreformernes tid, så får den navn efter de der sten der, som har ligget der. Ikke? Så man har ligesom, og der har ligget en stor bunke sten. Ikke? Altså. Så jeg tror, at der har været en stormandsgård der, en stormandsgård, som har været tilknyttet Lille Vejleå her og har haft en vandmølle hernede. For en vandmølle står nemlig også omtalt. Det er man ser op i det øverste hjørne, det der bulenåde. Hvad er det? Jamen det er bare matrikelkorten, der ser sådan ud, og der har en buning der. Jeg kan ikke svare dig på det, fordi det vil jeg ikke kunne. Men der har man åbenbart kørt grænserne mellem to matrikler. Så jeg kan ikke svare dig nærmere. Jamen, det men det kunne godt være, hvis man stod med det store matrikelkort. Hvad var? Lige under matrikelkortet, der under Hans Hansen, der står et bynavn eller et stednavn. Der står Kallebæk. Så der er måske en lille bæk, der går der. Og det her ude, ja, det er der bare. Godt. Og her, der ligger noget, det er noget strandeng, der er herude. Der også har fået navn. Og det hedder Yderste Mose, ikke? Eller sådan noget Mose-areal, selvfølgelig. Nå, jamen, skal jeg lige passe, at det er ikke noget syd, det vender sig. Det her, det er Lille Vejleå. Det her, det er Mosen. Ja, det er det. Yderste Mose hedder.
Her, det er... ja. Jamen, og herude ligger Køge Bugt. Ja. Okay. Men jeg kan ikke, men jeg kan godt kigge lidt på kortet til næste gang og se, om jeg kan komme med et bud. Det, jeg kan også, hvis jeg husker det, tager jeg kortet med, så kan vi begge to kigge på det næste gang. Det kunne jo være meget skægt. Okay. Den her mølle, der ligger hernede i vandmøllen, det er ikke den eneste. Og det er noget af det, jeg synes, der har været meget hyggeligt ved at beskæftige mig med Ishøjs historie, at de faktisk har en masse vandmøller. De har nemlig, som tiden går, hele tre vandmøller, der ligger her ved Lille Vejlå. Og man kan sige, at de to af dem, Pilemølle og Store Mølle, det er dem, der er tidligst nævnt. De er nemlig nævnt allerede i 1387, hvor vi ved, at de to, at der ligger en vandmølle der, og der ligger en vandmølle, Store Mølle, deroppe, og at de begge to er fæstebønder under Roskildebispen og yder afgifter til en af de her 15 kirker, der lå inde i Roskilde dengang. Ikke? Det er jo katolsk tid. Ikke? Der ligger så, der bor bispen og så 15 sognekirker. Og de yder så til San Laurenti Alter. Så det er en af kirkerne derinde. Og jeg synes da lige, vi skulle se Pilemølle. Nu kan vi sådan lige fornemme, at det her er en vandmølle. Ikke? En stor mølledam her foran. Den er jo væk i dag. Det er jo et pænt, grønt område. Men vi kan stadigvæk se lidt af de gamle bygninger. Og ellers er den jo bevaret og er produktionsskole i dag. Og I hører der til der, hva'? Vores foto eller vores tv-hold. Den anden, og nu synes jeg, se, jeg forlænger lige kortet lidt. Hernede kan man overhovedet se det. Hvis jeg flytter stolen, det gør jeg da bare. Og min tekande her, ja, sådan. Og bordet også, nej, det bliver for meget. Men her, der har vi Lille Vejleå. Lidt længere oppe her ved Store Møllevej, der har der også ligget en vandmølle. Og den er lige så gammel som den pilemølle. Den hedder Store Mølle eller Nedre Mølle, fordi den jo ligger dernede. Og nogle gange så bliver den kaldt Torsbro Mølle, fordi den ligger lige der, hvor den gamle Torsbro har været. Og den er jo så aktiv indtil 1903. Og man kan sige, at der er en enkelt af bygningerne, der ligger her indtil 1970'erne, og så går de væk. Så tager vi længere op af Lille Vejlå her. Og i 1500-tallet, så føler man også, at man kan lægge en mølle heroppe. Og det er ved Smedeengen, så har vi Torslunde lige her ved siden af. Men ved Smedeengen her har der ligget en lille mølle. Og grunden til, at man kalder den lille mølle, det er, at den kun kører, man kan sige, halvdelen af året. Og man kalder den også nogle gange øvre mølle. Og det er, den er så fra 1504, man fester ligesom de to andre under Roskildebispen i middelalderen. Ja, så tænker jeg på, at nu er tiden måske, er det ikke meget passende, fordi nu er vi kommet til reformationen. Var det så ikke meget smart, så vil vi lige have en pause, ikke? Thank you.